Det er en almindelig opfattelse i Vesten, og den bygger på en vestlig storsnødhed. Den bygger på, at vi går ud fra, at vi er klogere og stærkere, og derfor skal vi passe på ikke at konfrontere det, det tredje verdens beboere med noget andet. Som jeg kender Indien nu, og som, jeg, og som jeg kan læse mig til, at Indien var dengang, så var inderne øh, i den grad bevidste om, at de er på niveau med og lige så højtstående øh, som vore. Og derfor er det et ægte møde, hvor øh, øh, man, man forsøger at fortælle om det, der er helt vigtigt for en selv, det er for, øh, altså i gammeldags fromhedsform, for, for Tigenfald, øh, at at tro på Jesus. Men, øh, men, men, men det er i indisk sammenhæng med den meget høje kulturbevidsthed, inderne har, øh, der, der er det i den grad en ligelig øh, kulturudvikling. Det er også det, der kommer ud af det, at øh, øh, de folk, der beskæftiger sig med, mission i øh, Danmark. De får en viden om tredje verden, som næsten ikke andre har. Altså hovmodet i øh, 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 vesten Be, be, ligger jo i, i en tillid til, at vores kultur er meget mere højstående. Men folk som Ziegenberg med, sin, med hans dybe indsigt i indisk kultur får demonstreret og i alle de breve, der går hjem til øh, Halle og senere fra andre missionærer og går hjem til, øh, til Danmark, der får man noget at vide om kvaliteten. Samtidig med, at man selvfølgelig øh, fastholder sin egen øh, tro og sin egen overbevisning om, at, det, at, at den tro er sandere. Men der er en dialog som er baggrunden for øh, i positiv forstand den globalisering der finder sted nu den øh, globalisering som øh, hvor globaliseringen jo netop ikke bare består i, at Europa præger de andre, men at i stigende grad kommer indflydelse fra Kina og Indien og Afrika til at præge vores forståelse. Det er en, noget nyt, der sker. Det er ikke kun en overlegen kultur, der møder en underlegen kultur, men det er noget nyt, der er i frembrud nu, og det er grundlagt i høj grad i den missionstænkning. Jeg er, jeg er meget optaget af, at man får Øh, bredt forstået, at øh, mission har mange andre sider end den vulgære eller den meget forenklede opfattelse, at man forsøger at undertrykke nogen øh, der. Og, og, og der er historien om øh, Tigenbalk, viser jo netop ved, ved konflikten mellem øh, missionæren og øh, kompaniet, altså mellem den økonomiske kapitalistiske udnyttelsesinteresse og anderledes øh, anderledesrettede holdning, der viser man, at, at der er helt andre dele af den kommunikation, den, hvor den moderne verden skabes ved, at man begynder at møde hinanden, og det gør man altså derfra en gang i 1500-tallet. Øh, og den stadig. Øh, øh, forståelse af baggrunden for den forståelse, vi har nu, hvor man må prøve, prøve på nye måder at få verden til at hænge sammen og få mennesker til at hænge sammen. Men det, at nu i mit eget missionsarbejde, der er vi en lille gruppe på 500 mennesker eller sådan noget, men som har Intenst kendskab til Tamil Nadu, hvor vi, har, hvor vi har forbindelse med en skole med 2.000 elever. Og den form for personbundethed, øh, og til den anden side af kloden, at den har en, en, en betydning, som er langt mere interessant, efter min mening, end Danidas måde at poste penge øh, ud, og end den form for udnyttelse, vi nu forsøger at lave økonomisk, selvom vi kalder det noget andet.